Kør, kom. Bare prik lidt til bolden. Sæt lidt fart i bolden også. Sæt lidt fart i den. Ikke slice i den. Sæt fart i den. Du kan godt sætte lidt mere fart i den, Tobias. Ja. Den var rigtig, rigtig god. Du kan også godt høre. Bare når den ligger langt ude, så drejer du bare greb og sætter fart på med dine fingre. Flot lavet. Ja. Ja.